Hvis din robot ikke kører efter sin græsslåningsplan, skal du kontrollere, om automatikken er blevet deaktiveret. Dette gøres ved at trykke stop, åbne klappen, tryk OK for at frigive, tryk OK. Her vil man kunne se, at den vil melde ud, at automatikken er deaktiveret. For at aktivere automatikken, trykkes OK, ind i kommandoer, OK, hvorefter på piltasterne vælges A'et i den lille firkant, aktivere automatikken, trykkes OK, aktivere automatikken, ja, og gå tilbage, så vil man kunne se, at der vil komme et A i en firkant, og man ved, at automatikken er aktiveret. Herefter trykker man tilbage igen, IMO klar, automatik aktiveret, luk klappen.